Hej, nu vil jeg lige vise nogle af de projekter, jeg har haft gang i og stadigvæk har lidt gang i. Det er nogle, jeg lige går on and off, når jeg ikke lige ved, hvad jeg skal lave med de andre projekter. Men anyway, her er også en ombygget pulsmotor. Det er en fan, jeg har prøvet at lege lidt med, som også blandt andet bruges til at lade batterier op med. Så det er et meget spændende projekt at ombygge den. Lidt ligesom støvsugmotoren, så kan man også bruge en fan. Og her er sådan lidt mere den eksotiske del. Det er en perpetual motion. En magnetmotor med permanent magneter. Så det er stadigvæk lidt en gåde for mig, hvordan den fungerer, men det var et meget sjovt projekt at finde ud af og lege lidt omkring tyngdekraft og magnetfelter og timing og så videre. Så den det er sådan et evighedsprojekt, tror jeg, hvis det overhovedet kan lade sig gøre, men meget sjovt projekt. Og så har jeg en anden magnetmotor, jeg er i gang med at lave herovre. Den har jeg fået laserskåret. Den her rotor her, fordi jeg lavede en selv, men det kunne den sgu ikke lige klare, så der røg magneterne af. Så skal jeg lige prøve at se, om jeg kan få den af. 2 sekunder. Så det er sådan en ret kraftig, solid stålrotor, hvor der er sat neodymiummagneter ind i, så de ikke ryger af. Så den sidste, jeg byggede, den kom op på 20.000 omdrejninger, og det kunne rotoren ikke lige klare. Så nu har jeg lige fået en forbedret forstærkning her. Så det er lige nogle af projekterne, som jeg også har gang i. Så det vil jeg lige vise. Tak for det, og have en rigtig god dag.